Hej og velkommen. I dag vil jeg vise dig, hvordan du udbener, fylder og snører en lammekølle. Her har vi en lammekølle, der vejer cirka 2 kg. Det er en god størrelse til en lammekølle. Det får man en rigtig god lammesteg ud af. Hernede har vi skankebenet. Skankebenet går herind og fanger rørbenet, der går herop. Og det er rørbenet her, vi vil have ud. Og så vil vi åbne lammekøllen, så vi kan fylde den med nogle gode sager, og så lukke den igen. Og det foregår ganske enkelt ved, at vi har samlingen hernede og rørbenet her, og så lægger vi forsigtigt et snit langs med den her linje her. Se her, nu begynder rørbenet at komme frem. Følger bare helt forsigtigt frem med kniven, indtil benet det er ved at være godt frit. Prøv at komme under benet. Og komme ud af køllen. Når vi kommer herind, hvor rørbenet sidder fast i skankebenet, så skal vi se, om vi kan trække den lidt ud. Så kommer vi ellers ind under den her. Og når vi så synes, den næsten er fri, så kan man bare dreje den fri og upti et stykke rørben. Så sidder der et andet ben her også, som hedder patellabenet. Det er et lille ben, der sidder herinde i kødet. Det tager vi også forsigtigt og fører kniven ind under. Og skærer det ud af køllen. Nu er køllen åbnet op her, og nu fylder vi den med nogle dejlige krydderier, og så skal vi bagefter lukke den og snøre den igen. Så vi tager lidt hvidløg, lidt persille, trykker det godt ned i lammekøllen, i kødet, og så er det ellers bare med at lukke den sammen igen, og så vender vi den rundt, så den holder sig lukket. Så tager vi snoren. Det er en god idé at tage en lille skål til snoren her, så løber bolden ingen steder. Og vi starter nede ved skanken, cirka 5 cm op, så laver vi en dobbeltknude der. Og så er det ellers bare med at føre snoren ned i skærebrættet og ind under lammekøllen. Træk mod dig selv. Når du kommer op til det bløde stykke her, hvor
Hvor lammekøllen den er udbenet, så er det vigtigt, at du lige strammer lidt ekstra. Nu vil jeg have nok snor. Så tager du et stykke snor op her, fører hånden ind under, drejer rundt 2 gange og sætter en lykke her nedover lammekøllen. Og strammer til. Sådan. Værsgo. Et stykke udbenet, fyldt og snøret lammekøl. Klar til at blive stegt i ovnen.